10 spørgsmål. Er det nu, vi går i gang? 1 minut. Ja. Messerschmidt havde 2 rigtige. Du skal holde op med det psyke, heller. 143 er jeg på nu. Jeg siger det bare. Hvor mange rigtige får Johanne Schmidt-Nielsen? Vi starter quizzen. Lige her. Nævn mindst en fra Aqua. René Diff. Hvem har lavet Love is a Loser's Game? Disse Miss Lizzy. Hvilken danssangerinde var med på nummeret Let Me Think About It? Pas. Hvem fra Beverly Hills 90210 sang Hold On? Ray Pruitt. Og hvad hedder han rigtigt? Jamie Walters. Hvilket år døde Whitney Houston? Var det i 2010, 11 eller 12? I badekarret, det var 12. Hvad hedder forsangeren i Oasis? Han hedder med håret. Jeg kan ikke huske det pas. Hvilken nu afdøde sangerinde lavede Giv mig Danmark tilbage? Natasha. Under hvilket kunstnernavn optræder sangerinden Catherine Elizabeth Hudson? Katy Perry. Hvad hedder trommeslageren i Nirvana, som i dag er forsanger i Foo Fighters? Det kan jeg ikke huske. Hvem synger Medina-duetten mest ondt sammen med? Burhan G. Du sagde pas til hvilken dansk sangerinde, som var med på nummeret Let Me Think About It? Jeg ved det ikke. Hvad gik tiden? 171 er min puls. Det tror jeg nok er vildt. Jeg er ikke sådan en pulsekspert, men jeg tror, det er psykopatisk højt.